Jeg forbinder det at tage svampe med noget af det her, fordi det er ikke småting, man hører om psykedeliske stoffer, såsom psilocybin, som findes inde i sådan en spids nøgenat her. Men forskere mener, at de kan være et værn mod depression, hvilket 1-200.000 danskere faktisk oplever på en helt almindelig dag som i dag. Så nu er Katrine taget på syretrip. De her små fedre er måske kuren mod depression. Det synes jeg lyder helt vildt. Fordi altså, jeg troede faktisk, man blev skør af at spise svampe. Og så er det jo øvrigt også ulovligt. Men nu skal jeg mødes med en her i Botanisk Have, som ved meget mere om, hvordan det er at spise svampe. Hej Nicolaj. Hej Signe. Jeg hedder Nicolaj Jensen. Jeg er 22 år gammel, og psykedeliske svampe har hjulpet mig ud af min depression. Lugter det sådan, som du kender det? Ja. Ja, sådan lige en snært af kantoral. Hvordan bruger du svampe i dag? Altså, det er noget, som jeg gør med forskellige måneders mellemrum. Så kan jeg ligesom mærke, at nu er det ved at være på tide, at jeg ligesom skal... Men, det lyder så dumt, men snakke med svampene igen. De er ligesom en psykolog for mig på en eller anden måde. Men det er bare ligesom at få ladt batterierne op. Hendes psykiske batterier på en eller anden måde. Hvordan opdagede du, at det havde den her effekt for dig? Jeg havde haft det dårligt i rigtig, rigtig lang tid, men jeg havde måske ikke indset, hvor dårligt jeg havde det. Ellers blev jeg så diagnosticeret med en svær depression. Det var virkelig intens følelse af at være fuldstændig uduelig og ikke kunne noget som helst overhovedet. Og ikke have noget at bide med, og bare, altså, det kunne sådan set være ligeglad. Eller lige meget, hvis jeg ikke eksisterede-agtigt. Når du spiser svampe, hvordan føles det så? Sært. Det giver en et helt andet perspektiv på alt. Så mit synsfald ville begynde sådan at blive sådan lidt klarere. Og så på et eller andet tidspunkt, så vil alt det, som der normalvis står stille, det vil så begynde at bevæge sig. Altså den der søjle, den vil begynde den at bevæge sig? Den vil gå og den vil sno sig på en eller anden måde. Undskyld, men det lyder mega syret. Ja, ja, uden tvivl. Og det er også rigtig, rigtig, rigtig syret. Den måde, det har hjulpet mig på, kan slet ikke sammenlignes med noget andet medicin. Og den måde, man bruger medicin på. Er du afhængig? Om jeg er afhængig af svampene? Fysisk afhængig er jeg overhovedet ikke. Men på en eller anden måde er jeg afhængig af det på den måde, at jeg sådan... At det giver mig for meget... selvindsigt og jamen, indsigt i verden og sådan noget, til at jeg ligesom ville kunne lade være med at gøre det. Hvad tænker du om, at det er ulovligt, det du gør? Jeg er rigtig ked af det. Der er en masse depressionsramte, som render rundt i et kæmpestort sort hul, som jeg selv har været i, som de reelt set bliver holdt nede i, fordi at de ikke har adgang til noget, der er så effektivt som det der. Nicolaj siger altså, at han er kommet ud af en svær depression ved hjælp af svampe. Nu skal jeg prøve at finde ud af, hvor langt forskningen egentlig er på det her område. Hej David. Hej. Tak fordi du kom til Danmark og mødes med mig. Det var så lidt. Jeg hedder David Altø. Jeg er læge og hjerneforsker ved Imperial College i London, hvor vi blandt andet ved hjælp af hjerneskanning og undersøger, hvordan psykedeliske stoffer påvirker hjernen. Vi skal til at lave et rigtig spændende studie, hvor vi skal give det aktive psykedeliske stof for svampe til patienter, der lider af depression. Er de her svampe kuren mod depression? Det ved vi ikke endnu, men vi ved, at de indeholder et spændende stof, et psykedelisk stof, der hedder psilocybin, som har en række rigtig interessante virkninger, og det er et stof, som vi skal til at teste, om det kan virke mod depression. Hvorfor tror I, det virker på depression? Det vi ved fra studier af depression, det er, at den forreste del her i medial præfrontal cortex, som det hedder, er overaktivt i depression. Derudover så arbejder denne her forreste del af hjernen for synkron sammen med den bagerste del af cingulum, som sidder her. De arbejder sammen i et netværk, og de arbejder for synkron sammen i depression. Og det vi har så set med psilocybin, det er, at noget af det bliver simpelthen brudt ned. Aktiviteten bliver skruet ned her, hvor den er overaktiv, og den måde, det arbejder synkron sammen, bliver der også skruet ned fra. Jeg synes, det er så vildt. Altså, det er spændende i hvert fald. Men altså, David, de her svampe og psilocybin er jo ulovligt. Er det ikke pissefarligt? Det er i hvert fald ikke så farligt, at vi ikke tør og ikke mener, det er meningsfyldt at arbejde med det her stof, selv til sårbare folk, der i det her tilfælde lider af depression. Det tør vi godt.
Og det ville vi ikke ture, hvis det var et meget farligt stof. Jeg vil gerne have, at du møder Nikolaj. Hej Nikolaj. Og Nikolaj, det er David. Nikolaj fortæller, at de her svampe har hjulpet ham igennem en svær depression. Hvad siger du til det? Jeg siger, det er godt at høre. Den slags erfaringer er noget af det, vi bygger vores idégrundlag til at lave den her forskning på. Jeg synes, det er virkelig, virkelig spændende. Jeres resultater ligger meget op af min oplevelse med det. Altså, Nikolaj siger faktisk, at han har en langtidsholdbar effekt. Ja. Hvad synes du om det? Det synes jeg er ekstremt interessant, og det er også noget af det, som vi er meget optaget af. Det her er noget, som er en intens, potent session, som gjort under de rette former, i de rette doser, forberedt på den rigtige måde, ser ud som om det kan have en effekt, der strækker sig langt ud over den virkningstid, stoffet har i kroppen, og det er spændende. Så jeg synes, det er fantastisk, at på et tidspunkt vil være en masse mennesker, der vil kunne få en masse, rigtig, rigtig meget gavn af det, som jeg også har gjort. Nikolaj, hvordan har du det med at møde en forsker, som måske kan gøre dem her lovlige, så du kan bruge dem som medicin? Jeg synes, det er helt vildt. Jeg er virkelig beæret over at få lov til at møde dig, fordi at, det er også noget, der står mig rigtig meget nært. Det er stadigvæk 100% ulovligt at indtage psilocybinsvampe. Men forskningen er altså værd at vente på, for tænk nu, hvis de her små fætre, de kan være kuren mod en folkesygdom.